Det er Konrad. Men nu skal det ikke handle om mig. Nu skal det handle om en, der hedder Lukas. Og han sang i Superbrugsen. Nå, han er allerede på vej op, mand! Det var sgu sjovt her. Jeg skal have nogle bananer, lange baner. Ja, jeg sagde bananer, lange baner. Nu kommer historien. I går skulle jeg i Superbrugsen. Jeg tænkte, skal jeg have nogle bananer? Nej, det skulle jeg ikke. Jeg sagde hej til alle folk. Jeg tog bukserne af, stod jeg bare under hylder. Men nu kommer det sjovt. Jeg gik rundt og dansede på Superbrugsens tag. Og så købte jeg Chocopop. Sagde, er du ikke for lille til at lege Superstar? Så sagde jeg, Jo, det er jeg. Jeg var sådan fortælling færdig, kun hvis jeg siger, jeg griller din diller. Ja, jeg griller din diller. Ja, nu siger jeg tak til folk. Her du får den. Hey, skal jeg altså lige sige dit sidste ord? Nå ja, lige sige mit sidste ord. Hey, hvad laver du ikke til julemand? Nå, så siger vi hej. nej, her. Ja. Voilà. Nej.